Lars på Jeppesen, vi står inde i parken, der er varmelamper bag ved os, men ellers er det sådan rimelig vindblæst og koldt, og vi står her jo ikke, fordi vi skal se fodbold, snarere tværtimod. Vi står her, fordi der er rigtig mange, der ikke må se fodbold for øjeblikket, og sammen med Divisionsforeningen har I i dag launchet en kampagne, som handler om, hvad handler den om? Den handler kort sagt om reaktivering af Superliga-ordningen, og det er den her ordning, hvor vi gerne vil have tilskuere tilbage under ordnet forhold, hvor der er afstand, og hvor de kommer ind i de her i parken i 21 sale af 500 mennesker. Ja, og der tog du hul på min næste spørgsmål, fordi Superliga-ordningen, det er sådan blevet et begreb. Kan du kort sige lidt om, hvad er det I gør i Superligaen, som gør, at det er sikkert at være samlet flere end 500, han har sagt? Jamen, vi udnytter jo det, at vi er en udendørs sport, så vi sidder under åben himmel. Vi har masser af plads. Herinde har vi 38.000 sæder, så vi kan lave de her biografsale, hvor en sal har plads til 500 tilskuere, der alle sammen har afstand imellem sig, og hvor man har separat adgang til bar, hvis man skal købe en øl eller en sodavand. Man har separat adgang til toilet. Man kommer ind separat, man forlader det separat. Og vi ved præcis, hvilket sæde den enkelte sidder på, sådan at vi også har mulighed for smittesporing, hvis der skulle være et tilfælde. Når Divisionsforeningen starter sådan en kampagne her, bakket op, så følger alle klubberne med animationsvideoer osv., så må det jo være, fordi man føler, det har været svært at trænge igennem med budskabet. Føler I også, at det har været svært at få folk til at forstå, hvorfor det er sikkert at gå til Superliga-fodbold? Jeg føler egentlig ikke, at vi har haft svært ved at få folk til at forstå, at det er sikkert. Men jeg føler, at vi har haft svært ved at få politikerne til at reagere på det og forstå det. Og jeg synes, det er et problem, når vi har et pressemøde, hvor man forlænger de her restriktioner. Det vil sige, at ingen kan komme til fodbold. Og så skal vi høre den øverste repræsentant for sundhedsmyndighederne på pressemødet stå og argumentere for, at grunden til, at fodbolden stadigvæk er lukket ned, det er fordi, og så refererer han til en begivenhed, der foregik den 19. februar. Det vil sige, at han ignorerer alle de millioninvesteringer, vi har lavet i sikker fodbold. Han ignorerer alt det, vi og forbrugerne har lært, fordi han har sin egen dagsorden. Og man skal bare lige huske på, at selv samme mand, som nu er udråbt til den eneste, der har ret, stod 14 dage før den 19. februar og sagde, at der var helt styr på det. Corona kom ikke til Danmark. Og vi står her foran en særlig sektion, som I har indrettet til på søndag, fordi jeg ved, I har en opfordring og en invitation til politikerne. Jamen, det man kan se bag mig, det er en biografsal til 500 mennesker, og der har vi inviteret 40 politikere ind. Og det er selvfølgelig i håbet om, at de vil bruge en søndag på ud over at se fodbold, så kom ind en til en og opleve, hvordan det er at gå sikkert til fodbold. Helt fra de modtager billetten med informationer, til de kommer ind og separat indgang, og som jeg så fortalte dig før, overholder alle restriktioner. Og du kan sige, det er jo også fordi, vi synes, vi er helt med på sundhed, og vi er helt med på, at alle restriktioner skal overholdes. Men vores fans hjerter, de bløder. Vores økonomi bløder. Og når man så samtidig ved, at der kan være 6.000 mennesker indenfor i IKEA i dag, i morgen og på søndag, og så skal vi sidde 500 herinde på et stadion, der er dimensioneret til 38.000. Det giver ikke mening. Når jeg poster et billede fra Vejle, eller to billeder, det ene, der sidder 300 mennesker på en tribune, og overfor er en fuldstændig tom tribune med plads til formentlig 3-4.000 mennesker, så kan alle jo se, at det er vanvid. Hvordan er det at være direktør for en forretning, hvor man er afhængig af, at nogle mennesker også begynder at forstå, at det giver jo ingen mening, at der ikke må sidde mennesker herinde? Det er selvfølgelig udfordrende, men omvendt så er jeg også bevidst om, der er, altså vi er midt i en pandemi, så jeg forstår også godt alvoren. Så jeg er ikke i gang med at tale pandemien ned. Og vi har også lige set, at de har lukket ned igen i en række lande, fordi nu er anden bølge ved at ramme de lande. Og der kan man jo så sige, at der er vi igen været foran de andre lande. Så jeg er på ingen måde kritisk over for, at vi har en regering, der har taget ansvar. Jeg vil bare gerne have dialogen, så man forholder sig
virksomhed for virksomhed eller branche til branche, helt konkret for, hvordan kan vi finde løsningsmodeller. For vi vil meget hellere tjene vores egen penge, end at vi skal have kompensation, som så i øvrigt dækker 20% af det tabte. Ja, og nu kommer du så ind på noget der, når du nævner kompensation osv., fordi det er jo Divisionsforeningen, der launcher den her kampagne, og I har inviteret nogle politikere ind, men det er jo alle klubber, der står bag kampagnen, som jeg forstår. Det er alle klubber. Det er alle klubber i Superligaen, og det er Divisionsforeningen, der har trukket et stort læs, lavet en rigtig fin kampagne, meget super kampagne, meget informativ kampagne. Og det er selvfølgelig, fordi det er i alle Superliga-klubbers interesse, vi bløder alle sammen. Så derfor håber jeg også, at kampagnen vinder gehør og forståelse.